Hej og velkommen til. Hallo Christensen fra cykelstart.dk. Og i den her video, der skal vi egentlig bare lige kort kigge på en enkelt cykellygte fra Magic Shine. Modellen her, den hedder MJ900B. B, det står for Bluetooth, for den kan faktisk kontrolleres via en app på din smartphone, og det er rigtig smart. Det kommer vi til at kigge nærmere på i selve anvendelsen af produktet. Men selve lygten her, det er en lille fætter på 1000 lumen, har et 7,2 volts batteri, som yder 2600 mAh. Så det er ikke verdens kraftigste batteri, men alligevel har det en ret fornuftigt runtime. Den har forskellige indstillinger her. Vi prøver lige at gå igennem den. Det første, det var den stærke belysning. Så kan man skrue lidt ned, lidt mere igen. Så har den forskellige blinkefunktioner. Men den kraftige belysning her, det er nok den, som man vil bruge, hvis man kører i skoven. Og man kan sige, se det lyset af, at Magic Shine, de siger 1000 lumen, så har den altså et ret godt lys og en super fin spredning. Den har ikke den her meget, meget klassiske sportbelysning, som vi ser på de lidt billigere lygter. Den har faktisk en rigtig, rigtig fin spredning, og som I kan se her, så giver den altså et ret godt overblik, som også vil gøre sig godt på sporet eller på landvejen, for den sags skyld. Prøv lige at gå igennem de tre indstillinger en gang til. Det her, det var maksbelysning. Skruer vi lige en tand ned. Og ned på lav blus her. Og det er kun sådan noget, man kan bruge, hvis man pendler på landevejen. Det er ikke noget, man bør bruge i skoven. Der skal man altså have fuld blus på, som er det, vi ser her. Det var en lille test af Magic Shines MJ900B. Tak for